Jeg er elev af Mes Pechin fra Rio de Janeiro, og han er en af dem, som var med til at starte gruppen. O Grupo Senzala deve ter começado por volta de 1963. A capoeira é originária do Brasil, mas ela está no mundo todo e cada vez vai se espalhar mais, não tem como. A capoeira já hoje em dia já é universal. Hoje em dia eu mesmo já vejo várias rodas de capoeira. Eu não sei se é brasileiro, se é francês, se é dinamarquês ou se é alemão que está jogando. Né? Pela qualidade de jogo que já tem, você não consegue distinguir mais de onde é a pessoa. O Sting, que eu estou no trabalho dele aqui agora, sempre se dedicou à capoeira, foi no Brasil várias vezes pesquisar, treinar, né? Então conhece bem a cultura, conhece bem a capoeira, o samba, o maculelê, tem noção da cultura no geral todinho, né? Eu acho que isso tudo dá uma boa qualidade ao trabalho. Eu acho que o trabalho aqui está bem. Capoeira er for mig en måde at mødes på, en måde at udtrykke sig på som menneske. Det kommer af et behov for frihed og for at kunne udtrykke sig selv, ligesom man har lyst til. Og så kommer det også af et behov for at kunne forsvare sig selv. Capoeira arbejder med en mulighed for at udtrykke sin kraft og til at være i kontakt med sine sanser og sine følelser, men i en positiv og god atmosfære, hvor der er plads til alle. Eu acho que a capoeira mexe muito com a sensibilidade da pessoa, né? Que está muito relacionado com o instinto. Diversidade de pessoas e contribui também para que um puxe pelo outro. Eu acho que a maneira da pessoa também não ficar muito parada é quando você encontra uma pessoa ou várias pessoas, um ambiente em que te proporcione você procurar sempre dar o melhor do que você pode dar. Det, der er fantastisk ved capoeira, er, at lige meget om vi spiller, vi synger, vi bevæger os, så er processen, de er altid de samme. Det bare handler om, det er, hvad der tænder den enkelte mest. Og derfor er capoeira genial, fordi der er så mange forskellige ting, så der er plads til alle mulige forskellige slags mennesker. Så nogle er mere optaget af musikken, og andre er mere optaget af det bevægelsesmæssige. Men de skal kunne begge dele for at være hele capoeira-folk. Capoeira er rigtig godt til børn, fordi at det taler til deres umiddelbarhed, deres fantasi. Det er noget, der er eksotisk, og man ved ikke helt, hvor det stammer fra. Og så er det så en stor palet af alt muligt forskelligt. Med at stå på hænder, og man kan sparke, og man skal synge, og man skal spille. Og så er der legen i det også. Og det er perfekt til børn, fordi at de har svært ved at fastholde koncentrationen om én ting i lang tid, og det skal de heller ikke. De skal være i nuet, og det flytter sig hele tiden, og derfor så er capoeira perfekt. Det at have børn i capoeira-skolen er super, super vigtigt, fordi at vi voksne, vi bliver så konforme og så firkantede i vores måde at se tingene på, og så lineære, og det kan børn ikke. Og derfor så skubber de til noget i os voksne, og river os lidt op og rusker i os, og det er rigtig, rigtig sundt. Så vi kan lære rigtig meget af børnene.